Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Tilbage med Arken. Det går rigtig skidt. Lad os starte med det dårlige først. Vi kan lige så godt få det overstået. Vi rykker ikke op. Jeg skal til at spille sæsonens sidste kamp. Og det ser ud til, at vi lige med nød og næppe ender på en 9. plads. Efter Wuppertal-kampen, hvor vi tager på 3-1, så er det faktisk kun gået en vej. Det var nedad. Taber 2-0 til Dortmund. 1-1 med Bonn. Taber 2-0 til Viktoria Köln. Taber 2-1 til Karen Marienborn. Står så 2-2 mod Weidenbryg. Rot-Weiss Essen taber 2-1 til. Borussia Mönchengladbachs anden hold står ved 0-0. Og hvad hedder den? Herkenrad vinder vi så 3-1 over. Og nu skal vi møde den sidste i den her sæson. Værv. Eller Færdel, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, som ligger nummer 15 pt. Så ja, det er decideret en elendig sæson. Og hvis vi lige ser på truppen en gang, så mister vi rigtig, rigtig mange spillere. Det bliver en helt ny trup, vi får efter vinterpausen. Torre vil ikke forlænge kontrakten, det vil Glovac heller ikke. Glovac vil heller ikke forlænge. Mahmut Temür skifter til Adnanaspor. Stulin tror jeg, hvis jeg har forhandlet lidt med, sammen med Niklas Jakusch. Hegenberg stopper. Pyls tror jeg også. Nej, ham har jeg ved at forhandle kontrakt med. Robin Garnier stopper også i klubben. Mati Fiedler stopper også. Bartalio stopper også. Kessel, han skal tilbage til hans klub. Victor Køln, må det være. Nej, Fortuna Køln, undskyld. Så det eneste, der er ikke ret mange tilbage efter den sidste kamp her. Så hvordan holder det sig ud i næste sæson, det kan jeg ikke rigtig svare på lige nu. Men det giver os muligheden for at bygge en helt nyt hold op. Hvilket nok på en eller anden måde bliver spændende. Men ja... Det har ikke været optimalt den her sæson, overhovedet ikke. Vi slutter lidt under det, vi havde regnet med. Jeg havde faktisk tænkt mig en top 6 placering i hvert fald. Det får vi ikke. Men ja, sådan kan det også gå i mandag nogle gange. Det er ikke altid, man lige vinder alle kampe. Og nu må vi se, om vi overhovedet beholder vores job. Altså, vi er ikke dernede, hvor bestyrelsen fyrer mig endnu, men vi nærmer os faktisk efterhånden. Så vi må se, om vi kan overleve en sæson mere. Det kan være, at det bliver vores sidste sæson i Aachen. Det er ikke til at sige nu. Det må tiden vise. Så ja, der er ikke andet for at gøre, end at få den her sæson overstået, og så se, hvad ender vi med. Hvilket hold har vi, når vi starter sæsonen op igen? Der er ingen tvivl om, at det bliver noget andet hold, end vi har nu. Og det kan være, at vi skal se, om vi kan bruge nogle talenter. Et eller andet skal der til i hvert fald. Så der blev noget arbejde med det her hold. Og det blev rigtig svært, det gør det. Men jeg tænker i hvert fald udenbart, så vil jeg lege en masse spillere, så mange kan lege. Få bygget en eller anden form for hold op. Og så tage den derfra, og så se, hvor langt vi kan række det. Det er den eneste mulighed, vi har lige nu. For at være helt ærlig. Så, men vi beholder en god slat på spillere. Det er heldigvis for det. Sådan. 1-0. Blendi Idissi, tror jeg faktisk, vi beholder. Vincent Borussen er skadet lige nu, men vi beholder stort set stammen af holdet. Og nu, det er også en god mulighed for måske at bygge noget helt nyt op taktisk. En helt ny taktisk formation. Jeg har overvejet at spille lidt noget helt nyt. Prøv noget helt, helt andet i forhold til, hvad jeg plejer at gøre. I manager. Se om vi kan lave et eller andet sjovt. Et eller andet system, der bare spiller fra dag i dag. Det bliver nok svært, men det kunne meget sjovt prøve. Nu må vi se, hvordan det ender. Jeg er tilfreds. Så lidt et træls afsnit. Kunne være, at vi kunne peppe det lidt op med en sejr herover været. Oof.
godt nok elendigt, det her. Hammel score. Ja. Det er ikke så meget at gå ved. Der bliver noget arbejde. Næste afsnit, det bliver et spændende afsnit i forhold til, hvad for et hold vi har, når vi er færdige. Det bliver i hvert fald spændende. Det må jeg sige. Kom så. Vi kan godt lige slutte af med manier. Kom så. Bliv ved. Ja, ja. Borussia Mönchengladbachs anden hold ser ud til at rykke op. Jeg ved ikke engang, om de kan spille tredje bundesliga. Det er jeg ikke engang sikker på. Jeg tænker sikkert, at vi rykker ikke op. I hvert fald. Desværre. Der er også kun en plads, en oprykningsplads, og det gør det jo bestemt heller ikke nemmere på nogen som helst måde. Glovax. Elisi. Kom, oppres, oppres. Mahmoud Temür. Skyder. Tæt på der. Udmærket. Udmærket. Mahmoud Temür. Bliver ikke til så meget fra hans side. Tror vi lige tager en udskiftning. Kessel ryger ind. Måske en sidste kamp i hans karriere. David Pütz. Prøv at være sådan. Jeg har lidt opgivet det her. Lige nu. Men ja, det kan være, at vi kan. Ja. Det er nok ved at være slut, det her. Jeg håber, vi kan komme tilbage i næste sæson. Hickenberg. For pokker det også. Skidt spillet. Mahmoud Temür. Kort i åndespark. Kessel. Lægger ind over. Bliver ikke til noget. Så går den anden vej. Ja, ja. Rock. Lægger den ind over. Sådan der. Glovax score. 2-2. Det blev underkendt. Jo. Men som Bosen får lige de sidste kvarter. 20 minutter. Jeg tror ikke, fordi han kan lave det hele store om på det her. Men altså. Ja, så blev Pyt skadet. Så er det vist det. Hold nu op, mand. Øv. Vi er 16 point efter førstepladsen. Det er jo egentlig taget ikke meget. Det er været en tæt liga, må man sige. Så vil jeg tage mere ud. Mangler to mand nu. Det er fuldstændig opløsning, det her. Fuldstændig. Det var det. En træls sæson. Vi havde en god periode. Vi var oppe og blandede os i toppen. Men det holdt desværre ikke længe. Men det er også en svær udfordring der. Det er en meget svær udfordring. Men ja. Det var afslutningen på den her sæson. Et hold der er i opløsning og skal genopbygges nu. Det bliver spændende at se, hvad vi har, når sæsonen er ved at starte op igen. Svært, det bliver det i hvert fald. Det er der ingen tvivl om. Godt. Det bliver spændende at se, hvad vi har, når vi er med ind igen. Næste afsnit på mandag må det være. Og så må vi se, hvad vi har at gøre med. Tusind tak, fordi I fulgte med. Jeg tror, det bliver spændende næste sæson. Jeg skal stadig følge med. Det synes jeg. Selvom det her, det var det nederen afsnit. Men ja, næste sæson. Nyt hold. Genopbygget. Tilbage med Aachen. Vi ses.